velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave sådan en Q&A. Ja, opfindsomt. Jeg kan ikke huske, at jeg også har lavet en Q&A, i hvert fald på Instagram. Jeg har dog for nylig lavet sådan en Snapchat Q&A, men ja, jeg tænkte, at nu vil jeg lave en Instagram. Og jeg har stillet rigtig mange spørgsmål, flere end jeg lige havde regnet med. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har fået så mange spørgsmål. Jeg vil i hvert fald svare på nogle af dem, og det bliver bare sådan en lille hyggevideo, fordi sådan en trend, jeg lige til at lave, og jeg synes, det er meget hyggeligt bare at sidde og snakke med jer og fortælle jer sådan lidt om, hvad der lige sker. Jeg har lige startet 2G. Ja, der har jeg gået en uge nu, og jeg synes allerede, eller ikke engang en uge, for det var minus mandag, fordi vi skulle starte i skole tirsdag. Og jeg synes faktisk allerede, det er lidt hårdt, men det er nok også bare, at lade mig komme i gang igen. Men ja, jeg vil bare begynde at svare på jeres spørgsmål. Der er en, der spørger om fremtidsplaner. Ærligt talt, så sådan det der med sådan fremtiden, det skræmmer mig lidt. Altså sådan det der med, at man allerede i sådan en alder af 16 år, nærmest tidligere, sådan skal finde ud af, hvad man gerne vil. Ja, der er nok mange, der har det sådan, ikke? Og det er det der med sådan, jeg ved det bare ikke helt, og jeg synes, det er svært. Jeg ved ikke allerede nu, hvad jeg vil arbejde som, altså sådan, hvad jeg gerne vil være, hvilket også er en af grundene til at gå på gymnasiet, fordi jeg følte sådan, at det var i hvert fald den retning, der passede bedst til mig i forhold til, hvad jeg sådan kunne forestille mig selv at lave. På et tidspunkt, der følte jeg, at jeg havde bare alting planlagt. Jeg var sådan, okay, det her vil jeg være, det her skal jeg komme ind på, så gode karakterer skal jeg få for at blive det og det og det. Og så lige pludselig var jeg bare sådan, okay, er det overhovedet det, jeg vil være? Og nu er jeg sådan kommet meget i tvivl om det og sådan noget. Det stresser mig bare sådan lidt, det der med at ikke at have det sådan fuldstændig planlagt, for jeg kan faktisk godt lide, når tingene er planlagt. Men ja, nu står jeg sådan lidt et sted, hvor jeg faktisk ikke ved det. Og det, altså, man behøver selvfølgelig heller ikke vide det i en alder af kun sådan 16 år, vel? Men ja, altså indtil videre, så forestiller jeg mig i hvert fald, at det er noget, der går sådan medievejen, noget måske grafisk, jeg ved det bare ikke helt, fordi så er jeg tanke om sådan, gider jeg at sidde foran en computer resten af mit liv, men så igen, jeg tror faktisk, det var en af mine veninder, der sagde det til mig sådan, altså, du kan jo godt skifte job, ikke godt, altså det du vælger, men hvis du ikke vil være resten af dit liv, og det er selvfølgelig også rigtigt nok. Så ja, men indtil videre, så tænker jeg sådan noget med, at jeg vil ind på Københavns Erhvervsakademi, og gå sådan designteknolog-vejen og sådan noget, og der har jeg også undersøgt, hvilke fag jeg skal have og sådan noget. Så det er i hvert fald det, jeg går efter lige nu. Men altså, jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Der er en, der spørger, hvornår jeg har fødselsdag, og det er faktisk ret sjovt at spørge, fordi jeg har fødselsdag i morgen. Når I ser den her video, så fylder jeg 17 år. Så ja, jeg har fødselsdag den 21. august. Hvem er dine idoler? Jeg kan rigtig godt lide Scarlett Pleasure, hvilket jeg føler er blevet lidt det mainstream at sige, men ja, dem kan jeg rigtig godt lide. Og så kan jeg godt lide Nas. Han kommer snart ud med et nyt album, eller han har sagt snart i lang tid, så jeg venter bare. Så kan jeg også rigtig godt lide Lana Del Rey. Jeg begynder at høre rigtig meget Kanye West, jeg ved ikke. Jeg har hørt sådan hans nye album, og så hans sådan ældre albums, og jeg kan faktisk bedst lide de gamle, tror jeg. Det er faktisk lidt svært, fordi jeg kan også rigtig godt lide sådan det nyeste, men ja, ham er i hvert fald blevet ret vild med. Sådan, jeg tror næsten, det er det eneste, jeg hører i øjeblikket, som min playlist. Det er bare sådan sangen fra hans forskellige albums og sådan noget. Så ja, og ham havde jeg godt nok ikke forestillet mig, at jeg nogensinde ville blive vild med. Men ja, det skete sådan i løbet af det her år. Bruger du mest tid sammen med dine venner eller din familie? Jeg bruger rigtig meget tid sammen med mine venner. Og jeg bruger måske for meget tid sammen med mine venner i forhold til min familie. Så det er i hvert fald begyndt at blive i løbet af det her år her, tror jeg. Ellers føler jeg faktisk ikke, at jeg var så meget sammen med mine venner. Jeg havde faktisk heller ikke så mange, uden det skal lyde for trist, for det var jo ikke noget, jeg sådan var ked af overhovedet. Jeg havde sådan min tætteste, og det har man jo sådan stadigvæk, men nu her, der har jeg fået nogle flere tætte venner og sådan noget. Og der sker bare noget hele tiden, føler jeg. Så jeg er helt klart mest sammen med mine venner, men så tror jeg, er det ikke sådan for mange? Det ved jeg ikke. Jeg er måske sammen med mine venner så meget, det bliver overkanten. Jeg er faktisk næsten ikke hjemme. Jeg kommer i hvert fald hjem til aftensmad tit, men ellers så... Hvorfor tog du ikke på efterskolen? Det er et spørgsmål, jeg har fået meget, sådan både her og i virkeligheden. Og jeg føler faktisk, at jeg har svaret på det her. Men jeg følte bare ikke, at jeg var en efterskoleperson. Og jeg ved godt, sådan noget kan man vel ikke vide, før man tager afsted. Men jeg gad simpelthen ikke tage afsted og så tage risikoen. Og så fandt jeg, at jeg ikke var der, og så skulle hjem igen og få stress over, hvad jeg så skulle og sådan noget. Og det var bare aldrig sådan... Jeg ved det ikke. Altså sådan, jeg fik spat af, at hver gang, at vi havde teams sådan, i 9. klasse, sådan, der i løbet af slutningen af året, så var alle lærerne bare sådan... Hvad for en efterskole skal I på? Og så tog de en runde, og jeg var sådan, jeg skal ikke på efterskole. Sådan, vi var to, der ikke skulle på efterskole i klassen. På nogle punkter vil jeg så være ærlig og sige, at jeg måske fortryder det lidt. Så alligevel ikke, fordi jeg føler virkelig, at 1. G var det fedeste år. Hvor det er for andre, der var det efterskoleåret, der var deres fedeste år. Så jeg føler ikke, altså... Jeg føler ikke, at jeg er gået glip af noget i hvert fald. Der er en, der spørger mig, om jeg nogensinde har mobbet før. Og det her er faktisk sådan lidt grænseoverskridende for mig at svare på, fordi... Altså, jeg har ikke mobbet nogen før. Og det vil jeg gerne stå ved, at det har jeg ikke, altså, men i 6. klasse, det har jeg faktisk snakket om i en video før, men den er ikke kommet ud endnu, så ja. Men i 6. klasse, der var jeg virkelig ikke særlig sød,
Og jeg hader at snakke om det, og jeg hader, når folk bringer det op. Fordi sådan selv mange af mine venner i 6. klasse, folk jeg troede var mine venner, de kunne faktisk ikke lide mig. Jeg hader virkelig at snakke om det her. Altså sådan, nu har der griner vi sådan lidt over det. Jeg griner af det, mine venner griner af det. Folk griner af det, fordi jeg var simpelthen bare en kælling, og det var jeg. Sådan, men det er sjovt, fordi jeg kan huske dengang, sådan, jeg elskede de venner, jeg havde, og jeg holdt virkelig meget af dem, men sådan, jeg var bare virkelig ikke særlig sød ved dem. Altså sådan, jeg kunne virkelig... Jeg ved ikke, jeg var nok bare sådan en, der virkelig bare elskede drama, og sådan... Jeg følte aldrig dengang, at jeg var den, der startede det, men det kan jeg jo godt se nu, at det var jeg sikkert halvdelen af gangene, altså. Men da jeg så gik fra 6. til 7. klasse, så ændrede tingene sig virkelig meget, og så sådan, fik jeg bare sådan et andet perspektiv på, hvordan man ligesom skal opføre sig, hvordan man er i skolen, og hvordan man er over for sine venner og sådan noget. Så ja, jeg har jo ligesom virkelig lært noget på dengang, kan man sige, fordi sådan, nu kan jeg aldrig finde på at opføre mig sådan igen, så bliver jeg ved med at tænke på sådan, okay, jeg skal bare aldrig tilbage til den person, jeg var dengang. Og ja, altså, jeg ved ikke, hvad I har forestillinger om nu, hvordan jeg var sådan, altså, nu skal det ikke lyde sindssygt slemt igen, jeg har ikke mobbet nogen og sådan noget. Jeg var bare ikke, altså, jeg var måske for ærlig, jeg ved ikke, om det kan være det, sådan, jeg ved det ikke. Jeg var bare ikke særlig sød. Hvor lang tid har du lavet videoer? Jeg har lavet videoer i 2 år, tror jeg snart. Altså det føler jeg meget. Jeg ved godt, der er nogen, der er sådan 2 år, ikke særlig meget, hvor der er en, der skriver til mig. Jeg var sådan, okay, jeg ved godt, der er nogen, der havde det sådan 10 år, men jeg startede i 8. klasse i marts måned med at lave videoer, tror jeg. Så nu her, det er lidt sjovt, fordi nu kan jeg bare ikke forestille mig ikke at lave det, fordi jeg har lavet det så lang tid. Sådan, hvad jeg i hvert fald føler, er lang tid, sådan 8. og 9. 1. G, og så nu er vi i gang med 2. G, hvis der er, man tager det sådan skolemæssigt ordentligt. Så ja, men der startede jeg jo sammen med Viola, og så fik jeg så kanalen selv her for et år siden, tror jeg. Så ja. Hvorfor startede du på YouTube? Jeg havde meget interesse for sådan at tage billeder og filme og lave videoer generelt. Og så kedede jeg mig også lidt. Altså sådan, jeg har aldrig haft nogen fritidsinteresse, der sådan interesserede mig. Sådan, startede jeg til dans, ikke sjovt nok. Badminton, ikke sjovt nok. Gymnastik, ikke sjovt nok. Altså der var bare ingenting, som jeg gad. Og så har jeg altid godt kunne lide at tage billeder og sådan noget. Og så fik jeg ligesom interessen for, sådan, hvorfor ikke starte en YouTube. Og så gik der sådan 2 år eller sådan noget, før jeg tog mig sammen til det. Har du haft et crush på en YouTuber? Ja, men det er også bare sådan, hvordan man definerer crush. Altså sådan... Ikke et stort crush. Jeg har nok crushet lidt på nogen, så bare også nogle engelske YouTuber, hvor jeg sådan, fuck, han er lækker. Hvad går der mest på for tiden? Det er nok meget det der med at skulle sådan vende mig til alle de her sådan lidt nye ting, fordi jeg føler sådan, at hvert skoleår, så er der sådan ting, der ændrer sig. Altså sådan, dine venner skal noget andet, sådan, der bare, alting ændrer sig bare, og jeg hader det. Jeg er sådan en person, som virkelig hader forandring. Det er forskelligt. Der er nogen, der elsker det, og så er der nogen, som hader det, og nogen, som måske ikke lægger mærke til det, det ved jeg ikke, men sådan, jeg er bare en type, som godt kan lide, når tingene bare er sådan, som de plejer at være. Og det er det ikke. Altså, tingene ændrer sig jo, så ja, det har nok været det. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Og hvis I kunne, så må jeg meget godt huske at give den et like. Så må jeg også huske at følge min Instagram og min Snapchat, som hedder Christinse med 3 E'er. Ja, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!